Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Sebastian, det bliver til et 1-2 nederlag til Viborg. Hvordan ser du kampen? Som en meget lige kamp, som vi også har regnet med inden kampen. En kamp, som vi starter bedst og også kommer foran det. Fynland vil have godt kontrol i store dele af første halvleg. De kommer ikke til særlig mange chancer. Og så får de momentum anden halvleg og kommer irriterende ind i kampen med strafspark og gør så det sidste 2-1. Så en lige kamp, som er desværre tabe. Du får selv scoret. Hvordan ser du målet? Ja, får en bold ind i vanen og vender egentlig bare, synes jeg egentlig har overraskende meget plads. Så går jeg bare selv og tager chancen, og så gik den så ind, så det var dejligt. Så er der kamp igen på søndag mod Frem Amager. Hvad skal I gøre bedre for med den kamp? Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre bedre. Vi skal gøre meget det samme, som vi har gjort i stor del af den her turnering, eller i ligaen hedder det. Så det skal nok blive 3 point derovre. Så længe vi spiller vores spil og stadig holder fast i vores koncept, så tror vi stadig på os selv, og sejren er sådan her på huset.